Mission from Mars. Så er det virkelig nice altså. Oh, great. Hvad nu en bugti? Star Wars. Kørt efter specialen der. Du var der ikke. Jeg var inde og spørge efter dig. Du havde ikke været der. Jeg ventede i kvarter. Hvordan sidder du om? Ja. 11.46. Jeg har været 32 minutter. Så, du er hurtigere end mig. Hvor fanden er du hurtigere end mig? Det giver du rigtigt. Ja, jeg lige var kørt. Prøv at tage lige et sted, der var jeg lige nede i kortet tilbage igen. Det tog 3 minutter. 5 minutter, tror jeg. Jeg var sikker på, at... Har I noget hemmelige checkpoints? Ja. Vi snyder. Så jeg følger efter Glenn. Jeg har ikke noget at sige. De kom kørte på Assersvejen. På transportret, sagt. Og Sprang det der offroad over? det der sakke, vores sakke, ikke? Så Glenn kan bare videre til kører op til dem, hey, vi skal heroppe til højre, sagde han så. Ja, der står så ekstra roadbooken. Så er okay, det er ham, der kan finde ud af det, så ja, fint nok. Så er 10 km fra det der sakke. Så kører jeg så op til at stoppe ham. Jamen han er på vej op til CP3. Jamen der var et stykke roadbook mellem det der sakke til CP3. Den havde han ikke med. Hvad med det der offroad-stykke der, Glenn? Det gad du ikke, eller hvad? Vi er så gode, så ved vi se. Prøv at spørge Glenn. Spørg Glenn, hvor langt det kan køre på vejen. Hvor? Ja. Men I indrømmer, I har snydt. Jamen, prøv at spørge Glenn, hvor langt det kan køre på vejhjulet. Prøv at spørge, hvor langt det kan køre på vejhjulet. Så kommer en jævla kæreste. Når han drejer på baghjulet, så kommer der sådan... Jeg kender det. Nu stopper jeg kameraet.